Mathias, hvad er det, du har der? Mor. Godmorgen alle sammen. Vi er på vej ned med pant. Min computer crashede ikke i dag, da jeg skulle gemme vloggen ud, så det var rigtig rart. Jeg skal hente Freja her senere. Ja, det er egentlig bare det, jeg ved, vi skal. Ellers skal jeg ikke noget. Men lad os se, hvad der sker. Så er der lige løn. Hvad? Har du fået den til at gå i stykker, eller hvad? Din mor, eller hvad? Så da vi havde stået her i løn, så sagde hun, at jeg måtte beholde hendes flasker for ulejning. Bunden først, Mathias. Så er det hendes flasker, eller hvad? Og så fik du hende i handlingkappet. Jeg har fået alt det igen. Så fik du hende i handlingkappet først, ja. What? Men hun lagde sygt meget an på mig. Det var mega mærkeligt. Det var skruet et par flasker i en handicap. Ja. Nu skal vi hen, Freja, og vores bus den kommer lige der nu. Nå, jeg tror bare, vi ses derhjemme, når vi kommer frem og det hele. Jeg har alligevel nogle ting, jeg skal slave på. Vi ses om lidt igen. Nå, Frejas ene bagdæk på den der klapvogn, som I ser, der følger godt med. Sidste gang jeg var nede for det fikset, som er mindre end en uge siden, tror jeg. Cirka en uge siden. Der fik jeg jo et helt nyt dæk på. Det er allerede flat. Og jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Jeg tror, Line og Freja, de har været ude meget ud at gå og sådan noget. Og det har vi jo overværet, så jeg ved ikke, om det... Jeg ved sgu ikke, om der lige røget et eller andet op i det eller sådan noget, men... Jeg er i hvert fald på vej ned til Babysarm, hvor vi fik den lavet. Med lige ned og se, om de kan pumpe den op, eller om de lige kan se, om der skal, den skal lappes, eller hvad den skal. Jeg har ikke så meget strøm på det her batteri, men jeg vil bare lige hurtigt sige noget, inden at det muligvis går ud, men det er bare et... Hør lige her. Jeg er muligvis ikke den bedste til at vlogge, og jeg er heller ikke den allerbedste til at fortælle en historie, og jeg er heller ikke den allerflotteste på YouTube, og jeg er heller ikke den allerbedste til at filme, og altså... Men lige meget hvad, så er jeg mig. Og hvis I vil stemme på mig, som årets vlogger, eller som årets humor, eller som årets noget som helst, så gå ind på guldtuben.dk og stemme på mig. Fordi at jeg er mig, de andre er dem, og jeg er mig, og du kan bedst lide mig. Ikke? Så smut lige derind og stemme, ikke? Der er link nede i beskrivelsen. Nej. Jeg har lige glemt, at man plejer at kunne køre ned under en tunnel her, men den har det sgu lige lukket, kom jeg i tanke om. Da jeg lige så det der, så kom jeg lige i tanke om, det er sjovt nok. Så nu skal jeg køre rundt om, hele vejen rundt om. Fuck mit liv, mand, det vejr her. Og det fandt jeg ud af, at jeg skulle ved at kigge på det skilt. Så vi skal bare nå over til Babysam, inden de lukker. Har fikset det dæk. Så det fikset, så lad os komme hjemad. Så det fikset, super service igen. No sponsor rated by Babysam, but if you have a baby and you need to same it. Ah, okay, lad os komme hjem. Jeg synes lidt, jeg oplevede det her før. Jeg faldt i søvn på sengen her, da Freja var puttet, så... Ja, jeg vil egentlig bare sige, at vi ses i morgen. Jeg er fuldstændig kvæstet. Klokken er 12. Jeg vil bare lige afslutte vloggen. Vi ses i morgen. Hej.